Martin har lagt så stor en mere lort, at han har stoppet hele husets kloaksystem. Har du lagt mærke til, at hver gang du danser sådan noget, du nævner aldrig din egen musik? Det er dit lort. Du ødelagde ikke. Nu skal vi fandme på tur! Vi skal på fisketur, og vi skal fange noget, der stinker af fisk. Åh, hvilken morgenstund. Jeg gider ikke mere, Annika. Jeg kører hjem, og du finder selv hjem. Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. Åh, vloggen. Den her, den er fandme ny. Vi er alle på vej hjem fra fucking traf, og nu bliver vi bostet af politiet i vores egen indkørsel, mand. Prøv at se patruljevognen følge efter os her. Hold nu fucking kæft, mand. Det er no shit politiet, der kører lige der. Prøv lige at se. Nej, hvor er det dumt. Nå, jeg skal nok lige holde jer opdateret. Goddag, goddag. Ja. Hej. Hej, hej. Vi så bare lige, der kom en masse biler, og skulle lige se, hvad det drejer sig om. Så tænkte I, det er det mest positive statement, vi nogensinde har set i vores liv. Hej, vloggen. Hvad hedder det? Vi vil faktisk bare gerne lige give et kæmpe, kæmpe skud ud til den danske politimyndighed. Jeg ved godt, at man kan gå ind og YouTube nogle klip her på Team Loud & Proud's YouTube-kanal, og så er jeg måske ikke altid enig med politiet. Og det har jeg altid sagt, at det har ikke noget med politiet at gøre, det har noget med mennesker at gøre. Jeg synes, at hvis man føler, at nogen taler ned til en, så synes jeg, at det er ganske meget på sin plads at sige fra og sige, prøv lige at høre, det gider jeg ikke. Men til gengæld, så synes jeg også, at vi skal fandme også huske at give noget credit til den danske ordensmagt. Når man virkelig føler, man møder nogle betjente, der er pissedygtige til deres arbejde, og rigtig gode til at møde en i øjenhøjde. Og vi var så heldige, det føltes ikke sådan til at starte med, at vi her til aften kørte på en patrulje fra Kolding, det hedder vel beredskabsafdeling, midt i Viv by, og de får så øje på de her, vi kører i begge Hello Teddy-biler, vi kører i, hvad hedder det, Shop Poloen, vi kører i Mondeoen, og det får de øje på, og det ser sgu også voldsomt ud, og de følger så med os hele vejen hjem, ned af Vestersi, og stopper os så alle biler ude foran huset, og prøv lige at høre, de tjekker noget kørekort, og igen, som jeg altid siger, jeg elsker at vise kørekort, jeg elsker at puste, fordi at det synes jeg, at det er sådan, det skal være. Jeg synes, man skal have et bilkørekort, ellers skal man lade være med at køre en bil. Man skal være plan ædru, ellers så skal man lade være med at køre en bil. Og så er der så selvfølgelig en masse ting derimellem, vi godt kan være enige om og være uenige om. Må fælge være alt for brede. Og den slags. Og prøv at høre, de var pisse søde. Og vi ender faktisk med at have en virkelig, virkelig positiv oplevelse ud af det. Ender med at stå og snakke med dem i over en halv time ude i indkørselen, hvor de nysgerrigt bare spørger ind til, hvad vi er for nogen, og hvad fanden det her det er, og hvorfor vi kører i de biler, og bliver draget af, hvad vi fortæller dem, og vi hører mere, og det var en kæmpe, kæmpe positiv oplevelse, og ja, vi vil bare give dem en helvedes masse credit og tak, hvis den her video på nogen måde ender hos de to betjente. Vi vil bare sige tusind. Ja. Jeg vil bare sige, at jeg synes, det var, du ved, en rar førstegangs oplevelse med politiet. Jamen, det er sjovt, fordi at jeg sagde faktisk lige, jeg tror, det her det er en af de mest positive oplevelser, jeg nogensinde har haft med politiet. Og så er det fandme Annikas allerførste. Så nu tror Annika, at det altid er sådan her at blive stoppet. Det er altid sjovt at blive stoppet af politiet. Det er det ikke altid, men vi drikker Pepsi Max. Vi fik givet dem Pepsi Max, og stod og drak en Pepsi Max med dem. Og prøv at høre her, det er jo lige præcis den måde, man bygger broer imellem ordensmagten og os civile borgere. Så et kæmpe tak til de to betjente, der kørte patrulje for Kolding Politi i nat og var i Viv
I var super, super seje. Og tak for jer, og tak for oplevelsen, som efterlod et sindssygt positivt eller indtryk hos os alle sammen. Også hos lille Annika, der blev stoppet for første gang. Så tak for det. Og så, som jeg sagde til jer, god vagt, stay safe. Og til alle jer andre, husk DFGN, du er fucking god nok. Og tak for altid at følge med her. Også lige meget, hvad vi laver, og hvad vi tager jer med ind i. Tak for det, tak for jer. Husk næste kærlighed. Elsk hinanden, spred kærlighed. Åh, hvilken morgenstund. Martin sov til klokken 5 i dag. Det kan jeg godt sige, det gør jeg faktisk ikke. Nej. Jeg har faktisk været vågen siden klokken tidlig. Men, eller i hvert fald siden klokken 8. Men jeg havde bare slet ikke energi. Man gad ikke komme ud for værelse. Nej, det gad jeg fandme ikke. Det var også fint, fordi så kunne jeg lige ligge nede i stuen og få catchet op på mit The Rookie. Ja. Det ved jeg ikke, hvad er. Den serie, der lige er kommet på Netflix med... Den modtog. Med politiet. Nå, ja. Sådan en der. Og så er der drama. Og sådan. Sådan som en rigtig serie skal være. Ja. Så. Nå, nu vil vi rulle en tur til det der dyske land. Hej ho, hej ho. Auf Deutschland, nu vi go. Jeg skal forresten i sexshop, der er sådan lige. Ja, jamen, det giver god mening. Den klarer vi. Det er også bare for, at der er et eller andet fedt, at to mænd går ind i en sexshop sammen. Ja. Så. Så det skal vi. Altså, skal vi i sexshop? Skal vi ikke? Nå, men det ved jeg altså. Skal vi ikke det? Skal vi ikke det? Tesla. Puh! Fucking tage og svinge, som om man ejer det. Ja, ja. Tesla. Prøv at tænke folk, der kører Tesla. De må virkelig have et kedeligt liv. Men nok om Mr. Volt. Så ja, jamen næste gang vi tænder den, så er det enten fordi, der er sket noget vildt og voldsomt, eller vi er i Tyskland. Det var det. Jeg har lige stoppet den gravbro der. Jeg kunne se spændebåndet. Det sad 2 cm ude fra højre side. Ex coworker. Det var så grunden til, at vi sad i kø. Har du lagt mærke til, at hver gang du danser sådan noget, du nævner aldrig din eget musik? Det er dit lort. Nå? Og til Duborg. Altså en, der lige blev flasket i maven, der var kraftigt med stadig smart, ikke? Det, jeg kan holde til, det fandt jeg ud af. Så nu må jeg bare tage imod. Nå, vi ses. Nok om masser af sex nu. Ja. Vi har lige været nødt til at gøre noget, som for massers vedkommende virker som om, at det synes han var sådan lidt, det gør man ikke. Men det er fordi, hvis vi ikke kunne lide den jo. Men så, altså det korte og lange er, at vi har købt den lige meget. Ja, det er rigtigt. Det er fordi Mads, på grund af hans skinny bitch operation, så må Mads jo ikke drikke brus. De næste 8 uger. 3 måneder. Ja, ja. Og så var Mads sådan lidt... Ja, 3 måneder. Det var 3 måneder totalt. Ja, totalt. Og så var Mads sådan lidt... Den her type monster, den er der ikke med brus af den. Og så står vi og læser lidt og kommer lidt frem til, jeg tror sgu ikke, den er med brus. Problemet er, det er også nederen for Mads at købe, hvis en hel kasse af dem, hvis der er brus i. Så siger jeg til Mads, prøv at så åbne den der og finde ud af det. Jamen, det gør man sgu ikke. Hvor jeg har det sådan, jo, så længe du køber den. Jamen, altså, du gør det. Jeg tænker mig at købe den. Jeg tænker mig at smage den, og så ja, ej, det gør man ikke. Det gør man ikke. Altså, så køber man den ene lige meget hvad, men så slipper man for at købe 2 kasser eller eller andet. Men det er faktisk helt... De er gode nok. De er faktisk rigtig godt. Der er ikke brus i, så til jer, der ikke må drikke brus, så er de der godkendt. Og vi skal i Flækgaard. Ja. Fordi... Jamen, det har vi hele tiden sgu. Nå, jamen altså med... Ja. Meget, meget dyrt sådan noget. Ja, det er meget dyrt. Ja, hvad? Løgn. Hvad? Det er bare mi-nøglen ligger derhjemme. Og der er der sådan en fans ting i. Men jeg har med mig. Det var bare lidt for unge, hvor jeg så. Slæve den her. Nå, måske vi have 1 euro indsatsen? Ja, der er så søde. Ja, der er så tolle, ja. Patrick, der vil jeg gerne have, at du indsætter. Der skal effekter. Der skal effekter på, mand. Ja. Ja. Nå. Det er det der med, du ved. Alle jer pikkoder har efterhånden sådan lidt fundet jeres hver jeres ting, du ved, ligesom du laver en. Og det klip sætter vi lige ind. Ja, og det klipper vi lige ind. Der er Peter, han er begyndt at lave sådan, indsat missekat. Nå. Du ved, så skal du sætte en katteklip ind.
Og så kan man sige, at man spørger, at det ikke svært at finde katteklip. Problemet er, så går Peter sådan her. Så gør han sådan her. Og så sætter vi lige en missekat ind her. Og så skulle der komme en der fra en tonæg. Så det, vi bliver lige enige om her, det er, Peter er en idiot. Ja, ja. Det er bare gerne, du varme til. Nå, vi skal ind og have en slik, og det må I ikke se. Haha. Yeah. Og nu er de ekstra rystede, så er du sikker, hvor der slet ingen brug sig i. Ikke at der var det, men hvis der var. Jeg skulle lige sige, der er for helvede brug i rejsen. Det er jo sådan 6, jeg mener, jeg ikke kører med på knalderen. Du kan køre hat med 6 af dem her på knalderen. Det er en 180 der, bror mand. Prøv at bror mand. Se her. Prøv lige sådan, jeg kunne have hvor er den anden der? Ja. Og så prøv at se her. Så en af dem kører jeg med. Sådan her. Sådan der kører med en. Ja. Og hvor vil du have de sidste 5? Så den næste. Vloggen, undskyld, at Mads er idiot. Ja. Den næste tager jeg jo sådan her. Du ved, hovedet her. Næste. Om. Sådan her. Mm. Så den ligesom sidder på ryggen af mig. På elastik. Igen, du spænder den fast. Ja, ja, ja. Yes. Ja, ja. Den næste. Ind, altså, hvis de er spændt fast, så kan du sagtens. Det er det, jeg mener. Den næste. Ind og ligge her. Armene og alt det heroppe på, så jeg faktisk sidder på bjørnearmene. Og hovedet eventuelt stikker ud her. Fan, follow me. Og så den sidste. Sådan her. Du kan godt se, hvor fucking latterligt det er, ikke? Jo, for jeg har gjort det på en helt anden måde, vil jeg sige. Jeg har gjort det på en helt anden måde. Ja. Det er jo fordi, du bliver ved med at sætte bamser de steder, hvor du allerede har bamser. Nej. Den, der skal sidde oven på styret, den kan jo slet ikke være der, fordi at du har den anden side. Og sådan der jo. Det kan da sagtens. Altså, jeg glæder, sådan her. Det korte og lange er, at vi kommer til at købe 6. Jeg vil så lige sige, der er en lille arbejderbejde, der hjælper Mads. Det er, de er lidt mindre, dem han kører med. Jamen, men vi kommer til at gøre det her. Men stadigvæk. Det jeg har gjort, det var, at jeg havde bare bundet de her 3 sammen. Og så bundet dem foran. Og så havde jeg bundet de sidste 3 sammen. Og bundet dem bagpå. Men, der kan jo ikke være 3 imellem Mads og styr. Tror ikke, der kan være 3 her? Nej, det kan der ikke. Godt nok. Nu skal du heller ikke slå mig i maven. Altså, jeg kunne høre helt indenfor, at Mads han sad og snakkede lort. Ja, ja. Du kunne bare, du kan lugte det. Det vil sige, at lugte det bullshit. Du kan da godt spænde 3, fordi de kan jo trykke sammen. Der kan ikke være 3 imellem dig, det styrer dig. Jeg skal kraftedeme med at trykke dig sammen. Der kan ikke være 3 imellem ham. Det kan der ikke være. Færm! Ja, vent. Du kan trykke den ind, jo. Det korte og lange er, vi kommer til at finde ud af det. Og vi kommer selvfølgelig til at vise jer det. Og Gustav er jo verdens ringeste til at styre sig. Ja, det kan jeg godt se. Han er fandt til at styre noget, der er så langt. Og det er det altså ikke. Hej, det er rigtigt nok. Hvad laver du nu, Martin? Jeg åbner lige en mega rulle. Køkkenrulle. Fordi at, som i øvrigt er på tilbud til 10 kroner per rulle i Tyskland. Det er fucking ja. Hej, vloggen! Nå, jeg skal jo også bidrage. Take 2. Jeg ved ikke, hvor meget jeg nåede at få med, men som sagt... Bare starten. Hvad så, Blakke? Jeg skal jo også bidrage til det her fællesskab i det her Team Loud & Proud. Martin bidrager med at sende dick pics. Jeg bidrager med at lave fede t-shirts. Og i den her grund, eller i den sammenhæng, har vi jo selvfølgelig lavet lidt forskellige inde på vores shop, som nu er der kommet en underkategori, der hedder Short Space. Og dertil har... Jeg lagde ved verdens fedeste t-shirt. Vi kan selvfølgelig lige vise jer kort, at der findes selvfølgelig stadigvæk ikke så meget speeder. Så er der selvfølgelig, undgå aflap, brug kondom. Og så er der den nye, the reason why I'm fat is because every time I fuck your mama, she make me a sandwich. Men så er der den her. If you think you are famous, you haven't met this guy yet. Og ja, det er QR-kode til Instagram til Teddrengen. Og Martin viser lige her på hans telefon, at når man tager den, scanner den. Nu skal jeg sgu lige have det her til at virke. Så skal den lige virke. Det gjorde den lige før. What the fuck? Prøv at vente, det kan være, den ikke skal have det der makro. 2 sekunder, det er fordi den går i makro-mode. Hvad er den skrive foto? Habibi! Jeg skal lige starte forfra. Det klipper vi lige ud, Patrick. Så ja, den fedeste t-shirt er selvfølgelig lavet, og det er selvfølgelig... If you think you're famous, you haven't met this guy. T.
teddydrengen. Og så når man tager telefonen, QR-kode, scanner, bum! Så ind og følge teddydrengen på, på Instagram. Ja. Så skal vi hurtigt sige, så det ikke virker som mobning. Vi har klædt dem til. Ja, vi har klædt dem til. Teddy har selvfølgelig givet mig lov til at bruge hans QR-kode. Teddy ved ikke overskriften til det. Nej. Nå, hvad siger du? Prøv at lægge ind på Loud & Proud Shoppen. Ja. Nu kan jeg høre, du har uploadet den telefon, eller den her t-shirt der. Det kan jeg hverken bede eller afkræft, men gå lige ind på shoppen. Ja, du kommer lige på medhører, eller men du er lige kollega i baggrunden. Ja, jeg skal nok lade mig sige noget dumt. Det kan du ikke lade med. Ja. Ved I godt, Teddy, og den er til dværgeporno? Nej, det var da ærgerligt, jeg ikke kun lige har sat den på højtaler nu, hva'? Ja. Ja, det finder også spil her ved... Showerspace. Ja, det er klart. Hvad har du læst, er du der? Nej, det er fordi, der er nogen, der har omdøbt mig til TV-tænding. Hold kæft, mand. Det er bare fordi mig og Martin bestiller nu. Skal du have en med? ja, i en størrelse, jeg ikke kan passe. Du, 5XL går den op til. Hvor stor er du, min dreng? Stor. Det hedder voksen. Kan du ikke være 5XL? Nups. Hvad skulle den kunne være i? Lige nummer større. Men bestil den til mig, så på et eller andet tidspunkt kan jeg vel passe den for helvede. Ja, så er det bare at spille den ud, jo. Og så lige sige, at han er den eneste, den røde top på Virtrip. Så kan han kraftigt også have en 5XL. Vi fikser dig en, Teddy. Hvem fanden sidder i baggrunden? Det er mig, Annika og Martin. Nå, det er nok med en netspose. Så, nå, er du glad for dit nye design? Ja, det er lidt trist, den kun får sig vidt, men fed. Ja, nå. Jeg kan godt høre lige meget, hvad man gør, så er han bare utilfreds. Det er TV Teddy og Larsen i samme person. Står før op, altså. Så. Nej, jeg tænkte bare, at der var nok flere, der ville købe den, hvis de kunne vælge farve på det. Ja, men det der er med det, du skal tænke på, at man skal bruge baggrunden på Instagram, og så for det ikke bliver sådan en helt hvid firkant. Nå. Kommer til at se dumt ud på andre trøjer jo. Nå. Så. Ja. Hvor skal I ud at fiske i morgen? Ja, lige ude i, Ægtet. Nå, hvor langt så skete det? Jamen, vi kører derud klokken 2, og så er vi der til solnedgang cirka. Fuck Teddy, mand! Nå? Jamen, han blev glad. Det kunne vi alle sammen høre. At han så smelter fed, det er jo ikke vores skyld, men den fikser vi. Skal vi fandme på tur? Vi skal på fisketur, og vi skal fange noget, der stinker af fisk. Nå, vi er on the road. Og min fiskstang er jo klar, kan man sige. Åh, det er så vildt. Er der overhovedet vand i boppen stadigvæk? Ja, det er jeg gennem på sidst. Ej, det er der ikke. Nå, vi skal til Refsgård Fiskesøgsparadis, et eller andet. Og vi har selvfølgelig smidt op ind i gruppen og skal ud og møde, ud og mødes med en masse andre sprøde individer og Hjalte. Jeg er der faktisk ude 13.58, så det passer. Det passer fint. Og så har vi med os bare hyggedag til dem, der er i nærheden og alt det. Så det bliver pissehyggeligt. Ja. Vi har efterladt Martin derhjemme, for at det skal være endnu hyggeligere. Ja, han skal lige teste, om hans afløb det virker. Efter spulemanden har været der, skal han lige teste, ja. Så Patrick kan jo eventuelt lige smide ind alt, hvad spulemanden har lavet her. Hvad sker der, Mads? Jamen, Martin har lagt så stor en mere lort, at han har stoppet hele husets kloaksystem. Det er fordi, at Vi har fundet en løsning. Når Martin siger shit and shower, det er fordi, han skider ude i bruseren, og så tager badet. Det er ikke shit and shower, det er shit in shower. Det er jo det, vi har jo aldrig bidt mærke i sætningen. Vi har altid troet, det var shit and shower, det er jo shit in shower. Exactly. Det har så resulteret i, at Martins kloak er fuldstændig stoppet.
Nu leder de efter en brønd. Nu leder de efter en brønd og har fundet brønd, men de skal lige fjerne alle stenene. Så nu skal der også lige en brolægger ud. Den er gemt under stenene. Ja. De her, ham der har været hele vejen rundt om huset for at lede efter den, og han kunne ikke finde den. Og det viser sig, at den er under stenene. Og det er en eller anden lokal slamsuger, som bare sådan helt stille og roligt siger, forresten så er det 980 kroner i timen. Plus moms. Yes. Hvad er det også for noget, at du bygger brosten oven på din brønd? Altså helt ærligt. Slemt, men færdig. Hvad fanden? Ja. Ja, mig og Annika er jo lige knæk i koden. Ja. Når du laver shit and shower, vi har jo aldrig rigtig hørt dig sige shit and shower. Vi har aldrig bygget mærkesætning. Det er jo fordi, du laver shit in shower. Nej, nej, det hedder, en shiver. Ja. En shiver er den, men du skal jo ikke bruge, der bare stamper den ud. Det skal du lade være med. Laver sådan en fucking shit. Sødvist, det er sgu da halvdyrt, det her, mand. Ja, altså, ja, jeg har også lige sagt, at det, da han sådan stille og roligt siger, ja, så blev det kun 980 kroner i timen. Plus moms. Ja, ja. Og så skal man lige grave en halv terrasse op. Og, ja, og så skal du brolægger på bagefter også. Ja, lige præcis. Ja. Så Annika, barndomsbarn, nu! Nej. Eller konfusionspækken. Så, men ja, så næste gang I ser mig, så er det fordi, jeg har fanget en fisk, eller bliver smidt i havet. Anden kommer til, jeg ved ikke om det hedder Ægved Sø, hvad fanden det hedder. Vi er ved at finde ud af, hvorhen vandet driver mindst, sådan at vores propper de kan ligge stille. Har du fundet ud af, hvor vi skal hen? Ja. På den anden side? Ja, jeg tænker i forhold til den sø der. Hvis du kigger helt den sø der stille der, hvor der er bænke. Helt. Men er der fisk i den? Det gider du ikke lige til at formode at kigge? Jo. Yeah. Så status på fiskeri. Der er en stang der. Der er to stænger der. Jeg har set en fisk. Den ligger herovre på græsset. Jamen det er ikke der, der har fanget den. Nej, det er sådan. Jeg har også set en fisk, der svømmede, fordi at vandet det var meget klart. Det ved jeg ikke, om man kan se på GoPro. Man kan se bunden. Så vi har spottet mange fisk. De svømmer ja, sådan de i... Ja, de hopper og hopper sådan noget. Ja, de hopper op, og de svømmer i flokke. Så... Og masseren sidder over i baggrunden et eller andet sted. Og vi har fanget sådan cirka 0 og en... ingenting. Så jeg vil bare gerne have, at vi fanger noget, for jeg tænker en masse klasken med en fisk, og jeg kan få 200 kroner. Det er faktisk bare derfor, jeg har taget med. Mads, hvor meget har du fanget? Erfaring. Det går ikke så godt her. Du smider mere væk, end hvad du fanger. Men til trods for det, så har han den eneste, der har haft fisk på. Han har en fisk på, og så bed den lige over. Enten der, eller så er det væk. Ja, det ved jeg ikke. Den er der. Men vi var, jeg tror, at den var 2 meter eller sådan noget inden for bredden, og så havde vi fanget en fisk. Men så skete der et eller andet fucking tæt på. Fuck nederen. Jeg var så tæt på at få 200 kroner og klask med en fisk. Det kan være, det kan sælge, Mads. På en klask med en fisk. Nu fanger jeg en stor torsk. Ej. Okay. Fuck. Jeg kan ikke gå herovre. Nu kan jeg ikke fange bob. Nej, så er den så fange mig. Sådan. Hvor er den fred for mig? Det har jeg ikke klaret. Du har stadig brugt på, eller hvad? Det har jeg også gjort sådan 10 gange. Det der, det er som at se mig i fisk. Det er sådan en dag i hovedet. Ja. Jeg har set meget af det, hvor de bliver vildt i Jackass. Men du kan se dem, der kommer ind på skadestuen, så er de bare siddende et eller andet sted. Det er sådan lidt... Fucking creepy. Sidst jeg fiskede, der var jeg 11 år gammel. Og der kan det godt som være, min alder? Så på Annikas alder. Det kan godt være, at de fleste tænker, 11 år gammel. Jamen, det kan jo ikke være mere end 20 år siden. Jo, det er
Min mor spurgte også, hvor gammel du var der, så sagde det, så hun sådan, ja, det kan da ikke passe. Hvor lort i vandet? Hej. Kære vloggen. Det var så, fisketur 3.0, og det bliver min sidste fisketur i Danmark. Jeg gider ikke det pis mere. Så, jeg må så ikke, du siger i Danmark, for du fangede heller ikke skid i Holland. Jeg fangede en fisk. Nej, jeg har ikke set. Nej, det var, jeg satte den ud. Den så sød ud. Og hvem har taget af mit affald? Tusind tak. Så, nå, vi vil ro pik og skride. Pik! Der var ikke nogen af os, der fangede noget, som altid, men vi har haft det godt. God stemning og smukke omgivelser. Lige præcis. Det, der sker, det er, at Patrick han får en mit fucking fiskeudstyr. Nu gider jeg ikke mere. Så men ja. Nu står den på hjemme af. Vi skal finde noget at spise, og ja. Så i morgen. Patrick vil have fried rice, og hvis han kan vente på det, skal jeg fandme nok lave det til ham. Så, men ellers ja, så i morgen står den på Ringdoms Kobbel, og så skal vi til Stormand og til følgedag. Det skal bare være nok. Så, vi ses på den. Hej og velkommen til denne dags udsendelse af Mads og Mongol. Det er fordi, at Mads fik den geniale idé, at når vi skal til Østrig lidt, så skal vi lave en masse TikTok-trends. Bare for sjov. Ja. Bare for det der med igen, altså. Ja. Og så fordi vi keder os lige nu, så kan jeg lige så godt lære Mads. Nogle af dem, jeg kan i hvert fald. Jeg kan ikke det alle sammen. Men nogle af dem, jeg kan. Jeg ved ikke, om der er sikkert mange, der har set det, men for... ja, det ved jeg ikke. 10 år siden. Ja. Jeg føler det jo da i dag. Jeg var 12. Jeg havde sociale medier på det tidspunkt, så det har ikke været 10 år siden. Nej, det var da også kun 16, skulle du huske. For 10 år siden. Det var jeg ikke. Nej, der var jeg 10. 10. 8. Nej. 7. Nå, okay. Anyway. Det vi vil prøve at lave er, jeg ved ikke om man kalder det copsong, eller hvad man kalder det. Hvad hedder den ikke copsong? Jeg kan lige prøve at demonstrere. Det er det vi skal gøre. Og det er bare det. Hvornår er det kommet til, at vi skal vende den? Jamen så langt kom vi ikke. Det er fordi vi stod lige før uden kamera. Og jeg prøvede at lære Mads bare det første med nogle klap og ned på bordet, og det gik helt galt. Så det tænkte vi, at vi lige filme. Nå, fordi vi skal lige filme, jer en idiot igen. Nå. Kan du huske to klap, tre klap? Ja, jeg kan godt huske det her. Og så en klap. Nej. Du skal klap med den højre hånd ned først, når du gør det på bordet. Og klap! Nej, klap! Ja! Ja! Var det sådan? Ja, rull nu, mand. Ja. Det var det bedste, du gjorde dem til videre. Men nu bliver det så også kommet til. Det der var det nemmeste. Det nemmeste, ikke engang lærte. Du. Og jeg skal bare... Og så efter den er placeret... Er det bare... Det er bare at flytte den en gang. Okay. Og så er det tilbage til klap. Ja, så er det mere klap. Så jeg gør lige hurtigt. Så tager du fat på den. Hvad? Så skal jeg krydse ind over og lave sådan en bartender move, eller hvad? Jamen fan! Så man skal ligesom, du skal have fat i koppen, og skære den op i din hånd, ned, og så skal du vende den rundt. Hvordan fanden? Jamen, så gør sådan der. Det er bare at gøre sådan der. Okay, så. Nej. Nej, klap, Mads. Klap. Og død kom. Ja, yeah, men det kan jeg sgu da ikke huske. Top of the motherfucking morning vloggen. Klokken er tidlig, som man måske ikke kan se. Mi habibi, AKFM, og jeg. Du kan lige tale til. Er mig, Martin.
selv skal afsted. Ja. Min irriterende lille søster, hun er her fucking lille. Altså, spørgsmålet er så, om vi når ud af indkørselen, inden Annika lige pludselig står. Jeg vil også med. Jeg lover dig for, at så sætter den der lave julespil. Åh, Patrick og Annika er simpelthen det sjoveste. Men nå, vi skal ned til vores sponsor, samarbejdspartner KL Auto. vi skal lige have fikset lidt på Mondeo-missen her. Som nogen måske kan huske, så tabte jeg udstødningen, eller bagpotten på den her, for like en evighed siden, dengang vi lavede Chasing the Gullbæks. To sekunder, så skal jeg have startet svinet. Ja, for 100 år siden, der tabte jeg den bagerste bagpot, dengang vi lavede Chasing the Gullbæks. Og på sådan en dieselbil her, med partikelfilter, der gør det ikke rigtig en skid forskel. Så jeg har sgu bare tænkt, åh ja, den kører sgu da meget godt, benzinøkonomien er stadigvæk fin, så fuck det. Så jeg har faktisk haft en spritny bagpot liggende i en evighed. Jeg har bare ikke taget mig sammen til at få den på. Nu skal vi have bilen klargjort til, at vi tager jer med en tur til Østrig. Vi vil ned og se, om vi kan retrieve den drone, jeg crashede på roadtrip 9.0 dernede. Vi har koordinaterne, præcis koordinater til, hvor den er pinget, altså hvor den ligger. Så nu vil vi prøve at køre til Østrig i næste uge, eller næste uge igen, for det er søndag, så om 8 dage fra nu. Og så tænker jeg, der er det måske en god idé lige at få en bagport på inden, bare for det bør man vel have, tænker jeg. Hvad hedder det? Så det skal vi ned til Rasmus og have lavet. Hvis det ikke driller og går åndssvagt, som sådan noget jo nogle gange gør, så skal vi også lige se, om vi kan sætte noget woom-pot på Patricks. Så den også, så den kan komme til at snakke noget mere. Så ja, lad os prøve at se, hvordan det er, det er nu ude i. Det plejer at blive noget mærkeligt noget, når man er nede ved Rasmus, fordi Rasmus er kraftedermame med en gøjler og guds noget, mand. Så ja, lean the fuck back, og kast lige noget kærlighed til de sponsorer, som står i bunden af skærmen her, som er med til at gøre... Ja, lad os gøre det. Here we fucking go. Uno stop, Biltema Røde Kro, skal lige sikre, at vi har udstødningsclamps. Annika er stadigvæk ikke. Annika er stadigvæk ikke dukket op, men man ved aldrig. Hun har sit fucking egen bil nu. Ja. Whose dick do I need to suck to get a horn? Er jeg nødt til at gå Pac-Man på? No problem, I have it. I got it. Ja, så selvfølgelig har de kun den dyre. Fucking wankers. Og det fede er, at den dyre er dem, ikke også? Ja. Jeg er ikke engang den høje af dem. Men er der forskel på den, du lige har taget der, så den? Det tror jeg ikke. Jeg synes bare, at det er tegningen sammen, det ligner så meget godt den. Marine trompethorn. Den er 120 decibel. Og det her, det er 118 decibel. Mm. Men er det ikke noget med, kan jeg ikke se? Åh, sådan her. Hvor fanden er vi henne? Vi er i Røde Kro. Er ikke på lager i Røde Kro. Wankers. Motherfuckers. Og du har alt, du skal bruge, ikke? Ja, tak. Skal jeg sgu lige finde... Kæft, hvad er ikke engang det rigtige kortkode, den, mand? Nu har vi drama efter. Skal du låne igen, eller? Nej, slap af. Ej, kan du ikke lade være med at sige låne igen, som om det. Ej, hvor er du nederen. Hold kæft, hvor er du nederen, mand. Hvor er det til, det lyder, som om det var min fucking sugar daddy, mand. Ja. Kæmpe idiot. Tak skal du have. God arbejdsløs. Tak, Patrick. Kunt.
nu ikke bruge hende. Lå du ikke til, at hun trækker ingen? Nej, hun trækker ikke ingen overhovedet. Hun var sådan, nå, okay. God dag. Så der er en hvid mand, der er sjukker dig. Sådan er det jo altid med de fucking hjemmeandre. Det gider der overhovedet ikke grine af. Fedt sted at placere en vandkant lige. Ja, det er sådan. Det er det eneste, skulle du lige få lyst til en vandkant på vej ud, som man jo gør. Ja, og vi går hele vejen tilbage. Ja. For at betale, for det var jo gratis. Nej. Det kunne altså være fedt nok, hvis du fik sådan, tak for dit besøg, tag en complimentary vandkande. Jamen det kan godt være, at du ved, at nu skal skifte sæson nu her jo. Ja, ja. Fra sommer til vinter, og tænke, fuck det, vi skal bare af. Du skal bare hoppe de vandkander af, mand. Tag en. Nå, så er der nyt horn og clamps, så er vi i hvert fald sikre på det. Og du holder sgu en Ferrari og tanker dig over på Uno X. Vi fandt faktisk lige ud af, at vi er i så god tid, at vi er faktisk før Rasmus. Er vi? Så Rasmus er faktisk ikke helt klar endnu. Ja. Og det giver så anledning til, at man lige kan besøge perlen i Padborg, som jeg kalder det. Det er brusen. Fordi her kan man... Okay... Her er rent faktisk også en vanvittig bager. Hold da kæft. Jeg lover dig, fandme. Jeg lover dig. Velkommen til KL Auto. Det er så og ikke ham. Annika har stadigvæk ikke. Bare lige update der. Annika kommer eller ikke, det ved Patrick ikke. Hun sidder og arbejder på en blog til jer. Det er fed æske, det der. Jamen jeg kan huske, da jeg købte min i brun, der tænkte jeg, for helvede. Fordi speksene var det rigtige, men du ved, den var brun. Jeg ville bare hellere have den i hvid. Men da vi så først begyndte at arbejde på den, du ved, med noget mørk lygter og noget vilde fælger og sådan noget, der blev det fucking fedt, at den var brun. Har du lige fundet den her? Kør lige foran nu. Ja. Diesel power. Men jeg mister dig fra et lille sandwich. Ja tak. Serveret af Michel Gravgaard. Har vi fundet ud af. Tak Michel. For god betjening. Den er serveret med kærlighed, kan jeg mærke. Jeg glæder mig til at smage den. Men vi har sgu kørt hernede i to biler. Jeg holdt ved siden af Martin. Og nu er min bil væk. Så det er bare dejligt. Nej, Martin har lige lånt den, fordi hans den hænger sjovt nok inde på liften. Så han sagde, giv mig din bilnøgle. Og så tænkte jeg, det er en sort mand, der siger det, så jeg tør ikke andet. Så den fik han, og nu har han kørt. Så det er bare dejligt. Men så er det mindst, at vi er der i et godt selskab med ved Rasmus. Nå ja. Jeg holder jer opdateret. Nå, men status lige nu, det er, at nu har vi lige pillet inderskærmen af. Vi har lige pillet inderskærmen af med Martins bil, og der har vi så fundet indtil videre. Hvor mange horn har vi fundet, Rasmus? Tre. Og to af dem virker. Men det gider Martin ikke. Så nu har han købt et horn beregnet til en båd, fordi Martin har tænkt, at så kan det holde til vand. Så... Jeg skulle have købt til en ubåd. Ja, til en ubåd. Det har været fedt. Et marinehorn. Eller båthorn. Ja, på svensk. Båthorn. Ja, lige nu, grunden til Martin ikke er her, det er fordi han er ude og synge gospel. Det er derfor Martin ikke er her lige nu.
Ja, de tror, det er en joke, men det er faktisk rigtigt. Så. Jeg håber, han filmer en lidt derude, for at dokumentere det, eller gør ja. Så håber jeg, han gør det for hans telefon, for jeg tror, det her er det eneste GoPro, der er med. Nå. Det er fandme også dårligt, mand. Så er han med din datter ude og synge og alt muligt, så filmer han ikke engang. Hold kæft, mand. Ja, det kan godt være. Det er for autentisk. De har bare stået i kirken. Sådan nære lukker vi ikke ind. Og så har den anden datter bare stået. Det må man ikke sige. Nej. Hold kæft, mand. Det skal lige siges, at Rasmus' ene datter har... hvad var det, de havde om? Sydafrika, eller hvad? Ja, Sydafrika. Ja. Og der har de så åbenbart lært, at alt, hvad der hedder sådan noget som nære og... pærk og alt sådan noget der. Det må man ikke sige. Det er ulovligt. Det hørte jeg i hvert fald, hun sagde tidligere. Det var ulovligt at sige. Så det var nok derfor, Martin ikke er med derinde. Det ved vi ikke. Det finder vi ud af. Men vi vender lige tilbage, når der sker noget nyt, sjovt og spændende, som man siger. Så ja. Nå, det der skal ske nu. De ligger ikke oppe. Nej, det ligger. Jeg vil godt lige sige, det er faktisk Patrick, der har klippet det her. Så Patrick må lade være med at lægge det op. Det ligger op. Skal jeg slå den, så den kører i tomgangen? Det, der skal ske nu, er, at Patrick er træt af at være det, vi kalder for onkel morfar. Så jeg skal lige en tagrende på. Han har købt en fucking udstødning fra en, det ved jeg ikke, Subaru eller et eller andet, til hans 3-cylinderet 1.0. Det er jo 3-tommerrør, det der. Vi gør ikke noget halvhjertet. Vi gør ikke noget halvhjertet. Så skud ud, gå i lavto, og nu har Rasmus så fået lov at bare skære det her lort fra hinanden. Så jeg tager lige lidt til side. Ja. Skal vi lige have en stik her? Det bliver fandme fedt, det her. Det, der så ligger i det, kan jeg lige fortælle vloggen, det er, at som I kan se herfra, så er Patricks bagkofanger jo ikke på nogen måde forberedt til at køre med noget, nej, der har synlig afgangen. Så det ordner vi lige. Så det bliver adieu til en halvmorgen lige her. Ja. Det er sådan, det bliver. Rasmus har faktisk, prøv at se her. Rasmus har faktisk tegnet. Lige der. Ja. Det er det stykke, vi skal... Men vi skærer den med gas og ild, det synes jeg. Det er det, der er sjovest. Ja. Ja, ja. Så en varme kan trække op i lakken og sådan noget. Ja. Mekanikeren har talt. Og nu tænker Patrick, ej, jeg vil ikke alligevel. Det er på beten, tror jeg. Jeg kan godt lide at påpege, det er åbenlyst, og jeg kan godt lide, når folk er idioter. Og det er lidt nederen, fordi det er Patrick, der skal klippe den her vlog. Men vi var, som I så tidligere, i Biltema. Og der siger jeg til Patrick, da vi er derinde, der siger jeg, hvad brormand, har du udstødningsklams? Og du har alt, du skal bruge, ikke? Alt det der. Ja, det går jeg ud fra. Ja, nu har vi så lige sådan en sjalte afsted for at købe udstødningsklams, for det havde Patrick overhovedet ikke. Ikke engang en af dem. Så fandme godt, han er pæn. Og det har vi forresten slet ikke dokumenteret, men mig og Freja, vi har været til gospel, hvor hun var inde til audition. Der fik jeg sgu lige overleje stedfortræder farmand. Det var meget hyggeligt. Og så har Freja lovet mig, at inden for 3 år, der kan jeg høre hende på Spotify, så det kommer jeg til at holde hende op på. Så hvis nogen vil have en polo, bagpot eller mellempot, så... Det er alt eller intet. Ikke en af delene. Ah nej, vi piller altid begge dele af. Jeg har dengang Patrick sagde det her... Hvad mener at sige, at han vil have bagpotten, ikke have mellempotten? Okay, så han tager det hele? Ja. Okay, så I skal tage det hele, ellers kan I pikle af. Det er det samme størrelse. Det er næsten det samme.
tæt på. Ja, altså man kan sige, det, og med det der mener Patrick jo, at omkredsen af mellemporten er næsten det samme som omkredsen på det direkte gennemgående rør. Nå, det var sådan, det var. Men til at starte med dengang Patrick snakker om det her. Det var næsten det samme. Ja, næsten ens. Nej, det der faktisk var komisk, det var, at da Patrick sagde til mig, jeg skal den her udstødning på, og siger, det kommer ikke til at sige en skid. Så fandt jeg ud af, at det system her, som Patrick har, du har vel fået det, har du ikke? Jo. Oh. Fucking curling barn. Nå. Ej, jeg vil så lige sige, at jeg har hjulpet med at male hele huset og sådan noget også. Okay. Så han har tjent det. Der går det så op for mig, at det system, det indeholder, at man også fjerner mellemporten. Så begyndte jeg at tro lidt på det. Ja. Fordi at mellemporten, den tager alt. Mellemport eller partikelfilter? Bare går på starten nu. Tager alt. Det gider satme ikke høre på. Det gider jeg faktisk ikke høre. Nå. Det kommer vi til så. Vi laver vædermål. Jeg siger ikke skide meget, fordi turboladeren tager det meste af det. Det er godt. Ah. Oh. Jamen, den kommer ikke til at skralde fuldstændig vanvittigt. Jamen, det tror jeg heller ikke nødvendigvis. Altså, den kommer ikke til at lyde Sissels Vento, okay. Da vi rykker alt det af. Nå, men det vi i hvert fald kan... Kalder det for dåsepresseren? Det vi kan konkludere, det er, at Patrick kan ikke finde ud af at parkere på en lift, om det så gælder hans liv. Nej, det kan jeg ikke. Fordi det... Den bliver træt. Er det meget larm? Nej, det er ikke meget larm. Altså, den støjer ikke. Det lyder faktisk meget fedt. Det kører bare sådan der. Ja. Nu går Rasmus bare om skade. Ja, det kan ikke styre det der. Jamen lidt danerne med at fejre, der er nødt til at gå hen og sige, nu stopper. Hvad fanden siger han nu? Hvad siger herren? Har du en ESP-knap eller sådan noget? Antispin? Det er fordi... Nu skal jeg fortælle, hvad der sker. Det er fordi Rasmus har fundet ud af, at den begrænser, så du ikke kan give gas, når den holder stille. Og der ved at slå ESP'en fra, så fjerner du garanteret også den begrænse. Så igen, det er fordi Rasmus går i barnemode. Er det ikke rigtig, Freja? Ikke? Nu går far i barnlig mode. Ja. Kan ikke styre det. Ender han med at lave julespind, og nu kommer en af hans makker, og jamen, nu bliver den at være noget, det her. Nej, den begrænser sgu stadig. Prøv lige at se den kæde her, du. For sat! Men jeg vil sige, hvis den pot der dæmper ufatteligt lidt, så kommer til at lyde over. Hej, chef! Hej. Er I gang? Ja. Det er vi. Kan jeg ikke lige få dig til at gøre mig en tjeneste? Rate lige Patricks talent for at, hvad hedder det, køre på lift på en skala fra 0 til kæft en skovl. Ja, det er godt klaret. Ja. Det må man sige. Men var I hård her? Ja, det er vant til. Jo, kæft, det er jeg vant til. Ah, der er aldrig nogen, der er på nakken af Patrick. Aldrig. Det er jeg vant til. Hold kæft. Ej, og du har en, der præsterer dig. Indersiden af det højre forfelt, den er også god inde. Du holder faktisk sådan her. Ja, okay. Ja, okay. Nå, indtil videre vil jeg... Men de kan faktisk sige det. Ja, jeg skulle lige til at sige, indtil videre er jeg faktisk meget positiv overrasket over, hvordan den lyder lige nu. Fordi der er lyd i den. Ja, nu er jeg lige spændt på det her. Sindssygt. Gør ikke noget her, ja. Nej, jeg er enig. Det er all in, det er bare at save sin gamle udstødningsmadder. Det er blevet tid til jomfru-opstarten. Har bare lyder godt. Kom bare nu, lad ud. Det er ligesom, at vi kommer ikke til at sige noget. Vi er nødt til at lægge 3 kilometer mere i. Af med potten på med et rent rør.
Nu skal vi lige lytte, om udstødningen er tæt. Jamen, det bliver mahogany at the times, når den får... Du kan ikke gasse sådan en bil deroppe og høre lyden. Den skal ud, hvor der lige er lidt træk på. Jeg kan høre, der er hul bagi. At der er hul bagi? Nå, modtaget. Det var det, du mente. Det bliver mere fissen, det her. Jeg fik en Sebring eller Remus en gang i min læretid til min Sonny, og det var bare sådan noget... Den blev lidt dybere, men det fandme ikke meget. Nej. Og der endte jeg med at pille mellemkroppen af, og så begyndte det at lyde noget. Jo, men dengang havde man heller ikke partikelfilm, og man lagde bag en hele pisse. Gammel Sonny fra 89. Hvor søger den af? Han skal lige ræse en runde. Ravner lige flækker og kommer tilbage med 50 kilo kartoffelsalat. Nej, det var flødkartoffel. Flødkartoffel, ja. Same shit. Ja, ja. Han kører så nok den her. Det er 100 ekstra. Har det givet 100 ekstra? Hæste? 20. 20? 120. 120? Du hørte dig selv, fan. Ja. Du ødelagde ikke. Hej, venner. Patrick, han elsker bare at køre med, men det kan man bare se på ham så tidligt. Vi er på vej til Bramming. Jeg ved ikke, om det bliver noget hverdagsvlog, hvis det ender med at blive til noget. Det er alt efter, hvor meget lige sker derude. Men så laver vi lige en lille intro. Så lige nu er det Patrick og mig, og Martin i C4'eren omme bagved os, og Shelby, og Bob selvfølgelig, og Shelle, og noget Team Memories, og noget Wheels for All, og lidt af hvert. Så det skal nok blive hyggeligt. Lad os ud og se, hvad det kan. Åh, hej Patrick. Kæft, du er en idiot, Lene. Hvad er det godt, du? Du skal ikke så meget kameraet. Martin, det var ikke mig, det der. Så... Ellers så... Det er godt stop. Lean the fuck back, og ellers så hyg sammen med os eller andet, inden jeg føler, at jeg er ved. Jeg ved ikke, hvad sker på den der køretur, men hvis han prøver at slå mig ihjel, skal jeg nok dræbe, eller ikke dræbe, så skal jeg nok filme det, for så har jeg det på bevis. Men så ses vi til bloggen. Here we fucking go! Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det, Bob? Tillykke, du har vundet af, Næs. Hvad står der på den der? Hvad står Mosta? Det var alt det samme som mig. Og hvad du har fået, er det onkel? Han har fået onkel, og så sagde jeg, vil også have en, og så var han sådan, hun skal ikke have det samme som mig. Men du finder selv vej til Bramming, ikke? Det kan jeg godt lide godt, ja. Der er mange mennesker, der kan lide mig, så. Nej, hun kører på nej. Jo. Han har allerede prøvet at smadre dit kamera to gange på vej herover. Og jeg har videobeviser på det, for jeg filmer, mens det skete. Hej Annika. Hej Martin. Ved du, hvor forfærdeligt en lang tur det var over i Patricks bil? Meget lang. Så er du videoen. Ja, ja, ja. Den har været hele turen. Det er sådan, det altid er jo. Med jer. Altså, jeg har det fint langt med det, men Patrick har det ikke. Hej chef. Det. Hej. Så kører jeg dog for helvede. Nu skal jeg sådan en sele, så du bare kan rende rundt. Og det bliver jeg nødt til. For det her... Det bliver... Det sådan, så nu er jeg så mangler jeg lige en arm eller et eller andet. Jeg slipper fandme ikke, hvorfor slipper jeg kameraet for? Eller for kameraet, mand! Ja, ja. Det er ikke meget, som jeg synes, at det her, vel?
Ah, det er Patrick. Ah, fint. Så fuck det. Fuck det, man! Vi skal ned og fange en pappelappe dernede. Skal vi bare tage den bag buksen? Ja. Nu kigger han, det er lidt noget lort. Jeg skal sgu ikke jo, nej, jeg glemte det. Du er ikke til at styre, mand. Hvis der er nogen, der skal i snor, ikke også, så er det fucking dig. Nu husk lige, hvad det er, du skal køre med hjem, ikke? Jamen, det er jo under tvang. Det er det ikke. Annika, du kan godt køre med mig. Til basecamp. Ja. God tur til Nordjylland, mand. Det er vi på vejen, Patrick. Hej, Gruby. Hej. Det er ikke en her løg. Jeg er ikke sikker på, at jeg overhovedet ved, hvad lejen er. Vil du være med? Jeg prøver bare at tage en, så vil du skubbe til mig. Det hedder skub Annika, åbenbart. Normalt, når en lysåret pæn pige kigger mig i øjnene og spørger mig, om jeg er med, så har svaret ja, men jeg ved, jeg kan sgu ikke gennemskue, hvad det her. Du ved, jeg ved ikke, jeg står et eller andet sted imellem og græder og køber kondomer, og så er jeg max forvirret. Det kommer på en avler. Ja, ja. Hvorfor går du om bag mig? Undgå avler og bruge kondom. For sat, jeg bare en krydlæg. Nej, det er faktisk ikke. Jamen, i bund og grund, så er en masse hår kommet til at se ud, som det er gode. Det er da... Ja. Næsten samme farve. Ja. Ej, det er sgu da Los Bølle Hatters. Speaking of the devil. Ja, vi kan jo snakke om, en gang var han helt brun. En gang hvad? En gang var han helt brun. Åh, oh, ja. Men himlen er flot. Den kan jeg ikke se. Hvad laver du? Jeg er træt af hende. Ikke som ryggen til, så sparker han mig eller et eller andet. Jeg har været træls gennem længere periode, så... Så længe har jeg ikke engang været født. Vi vil godt op for den, at det er tv, så der er mig, ikke hænger sig selv i snoren eller et eller andet. Prøv at se, Andy, hvis jeg lige vinkler den rundt om halsen på ham, så... Så har du kaos. Kom lige uhøflig her ind imellem. Jeg skal lige simpelthen lige over en lille maske, og det er meget fedt. Der er simpelthen sket den rivende udvikling her i Bramming. Okay, der er god høj lys på den der. At lige pludselig ud af det blå, der dukker der et stykke med lækkert op. Helene Musen op i den her. Og så siger hun lige, prøv lige at høre. Hvad så, venner, længe siden? Jeg siger, nej, det er det faktisk ikke, fordi mig og Helene mødtes også i går. Hvad hedder det? Og siger hun, jeg har lige taget tærte med. Men du vil jo gerne have tærte. Jeg vil fucking gerne have tærte. Ja, du fik din tærte. Du skulle dele med andre, jeg ved det godt. Men i hvert fald, så kommer hun kraftet med dem bare lige gående, så er der kraftet bare tærte til alle, du. Ellers så smiger jeg fadet. Hun er lige arrangøren af tallerkener og skeer og creme fraiche. Jeanette har været ansvarlig på tallerkener, skeer og creme fraiche, og må jeg komplimentere? Godt valg af tallerkener og skeer. Helene vil ringe og bade mig om at hente. Jamen det er fandme, det er sgu nogle fine tallerkener. Ja. Jeg troede netop, at det var sådan noget. De er også fucking dyre. Ja, det tror jeg gerne. Fordi jeg troede, det var sådan nogle, du ved, fæsende paptallerkener, ja. Du ved, hvor den folder og så. Ligesom at spise en stor slice varm pizza, men de var også stive, som man siger. Ja, så god stil, Helene. Ja. Så nu kører jeg hjem til mine unger igen. Nu kører du igen. Du har været her. 10 minutter, leveret tært. Nu kører du hjem igen. Hold kæft. Hun er kommet ud med min legekammerat. Hvad? Hun er kommet ud med min legekammerat. Han bliver skidsur på mig, når jeg kan hjemme med. Men du har sgu da Annika. Hvor er hun den? Annika! Nej, lad mig kalde på hende. Jamen, jeg skulle komme med et barn. Kom her. Nej, jeg skal fandme ikke have hende der. Gå væk. Jeg skal ikke sige, at jeg skulle aflevere et barn til ham. Værsgo. Du har 4 sekunder til at finde herfra. Jeg har et spørgsmål, Martin. Hvad fanden gør du, når Annika flytter i base? Ja, der flytter jeg ud. Ja, skal jeg fortælle dig, hvad jeg gør?
Jeg sætter mig i midten og bare har fucking grineren på hele vejen igennem. For det er det komiske i hele verden. Det er Annika i den ene ende af huset, Patrick i den anden, mødes på midten, og så skal jeg høre på det pis der. Jeg elsker det. Det er nok med at komme til at sidde på hver deres første med hver deres vore, vi råber hinanden. Ja, ja. Er der ikke plads og det pisbord? Åh, Simi! Nej, det er der vel egentlig ikke helt. Jeg har. Og jeg plejer at sidde over for Peter. Men det er sådan... Ja, og Patrick plejer at være min left-hand man. Nå, det er der hele. Det, men det er det hele. Det er det hele, jeg elsker det. Det er så fucking sjovt. Hver gang Patrick går i land, så går jeg ind i katten. Jeg dør. Jeg fucking dør i min mand. Er det fordi, at du bare er budbringeren, og du vil gerne bare... Nej, det var faktisk ikke noget, jeg vil sige. Men det er fucking sjovt. Der er ikke noget her, der er sjovt. Jeg gider glo på hende. Så jeg gider ikke glo på hende. Prøv at tænke på. Hun gør præcis samme som jeg gør jo. Jamen det gør hun. Det gør hun. Jamen, det gør. Jeg flytter ind i base. Godt. Jeg klipper video. Godt. Jeg købte en rød bil. Godt. Altså, hun skal have fartstriber med loud and proud. Altså, hvad er det næste? Nu har hun fået en nøglering også. Altså, jeg siger jo, mit største ønske, ikke? Det er, at din distriktschef ansætter Annika ude i din butik, uden at det. Ja, det kan han ikke. Så ej, det er så nemt. Hun sidder ved siden af Martin. Det er også det næste. Jamen, det gør hun allerede. Jeg begynder at komme i outfit med ind til dig. Nå ja, mig og Martin skulle til Tyskland. Nej, lad mig rette det. Mig og Annika skulle til Tyskland. Jeg gider ikke glo på dig. Kom væk! Jeg gider ikke mere, Annika. Jeg kører hjem. Og du finder selv hjem. Det er sjovt, at Patrick stadigvæk har en med hjem. Nej, jeg skal ikke. var det mig, der sagde, at jeg gerne ville køre med dig? Nej, du ikke sagde, at du skulle. Nej, det er meget, så siger jeg. Det er rigtigt. Det er sjovt content. Men det er... Okay. Må jeg lige spørge alle, der sidder og ser med på den vlog her lige nu. Hvor fucking sjov content har det været indtil videre? Jeg gider klo på hende. Jeg elsker det. Altså, jeg glæder mig til at begynde at gå i affald med ind til dig også. Ej, du er fint. Ja, hvor hun stjæler en 65 tøj ud fra vaskerummet. Ej. Så knækker nakke på. Jeg venter bare på, at hun begynder at arbejde i 65. Jamen det er det, jeg siger. Det er fucking det sjoveste, hvis hans distriktschef ansætter Annika. Eller du ved, bare tager hende i praktikken ude. Ja, eller. Ja, det er ret nok. Det kan han desværre ikke. Men det kunne fandme altså være sjovt. Do you smoke, bro? Volkswagen, das Auto. Das Auto. Det er kokken. Er det ikke bare sådan en biltime, der er lidt tørre? Nej. Jo. Hvad fanden neder med at hugge på, mand? Wow. Prøv lige at slukke. Nogen, der har noget lys. Svensker Mathias, tjekker. Ja, tak. Hvidt lys. Ikke pulserende. Ikke klar. En iPhone betaler ikke. Android-tællerik. Hvad vil du gerne? Ej, det gør det heller ikke. Klovborg-tællerik. Åh, rolig. Så kan jeg så i hvert fald fortælle dig en ting, at det er det. Nå, satans. Jeg tænker bare biltema, det plejer ikke at være e-mærket. Det er der som regel, når det er e-mærket. Ja. Det er jo sådan nogle bøv, han er til at sidde på hans. Og det kender Martin jo godt. Ja, det er også meget godt. Nå, sig tak for nu, og vi skal videre igen. Hej, hej. Vi ses på næste eller andet hverdagshaløjse. Jeg vil sige, hvis jeg ikke afslutter den her, så klipper jeg det ikke. Jamen, det er Bob, der har afsluttet det. Det gør jeg ikke. Det er Bob, der har afsluttet. Give me something! We'll be right back.